Hej, velkommen YouTube. Godt nok længe siden. Nu er jeg inde på EverPvP, som jeg jo tidligere har været staff på. Vi skal spille lidt PvP og have det lidt sjovt. Så ja. Yeah. Men i stedet for en julekalender, så kommer der en sommerkalender. Så det er 24 dage hele sommerferien, jeg vil lave videoer. Kom så, kom så. Yes. Skal jeg droppe det der. Væk med den. Sådan. Så har vi ham her. Ham har vi. Kom så. Kom så. Sådan der. Pis. Vi dør. Nej, det gør vi ikke. Så. Sådan der. Pis. Kom nu. Du så. Kom her. Og jeg rammer ham med alle skuden. Nå. Nu er det også ved at være jul. Vi har den 6. december. Og den sommerkalender, den skal nok blive sjov. Jeg tror ikke, der er mange YouTubere, der har tænkt over, at man kunne lave en sommerkalender. Så. Det skal nok være sjovt. Vi scroller lige lidt op for. Derovre. Ja, og jeg er som sagt blevet ansat ved Swift Hosting også. Så det er bare hygge. Pis. Katrine. Så har vi ham her. Har vi ham. Ja, ham. Yep. Men nu er det hjerternes fest, som mange siger. Det er jo jul, som jeg sagde lige før. I må meget gerne skrive, hvad I skal lave i julen. Og så må jeg også meget gerne gå ind og følge med inde på min Facebook-side. Og så kan jeg godt gå ind på min hjemmeside, som næsten er helt færdig. Der er også nogle advent giveawayer, som I kan deltage i. Det er ikke nogen af de helt store giveaways endnu, fordi der ikke er så mange, der følger og ser med. Men det kommer. Og så er vi næsten nået 150 followers på Twitch, hvilket er meget dejligt. Ja. Jeg synes, det er dejligt, at I er der. Se på mine videoer, se på min Twitch. Jeg synes bare, det
Det er fucker fedt. Jeg kunne ikke lide det. Okay. Au. Kom så. Tør du noget? Tør. Det gør du ikke. Okay, du tør godt, så gider jeg ikke. Der. Der er en, der har noget long range. Hør der. Nå. Eller det ligner det i hvert fald. Men ja, jeg skal nok være mere på aktiv på min YouTube-kanal og få nogle flere videoer ud og sådan noget i hvert fald. Og især herinde fra EverPvP, nu er der mange videoer, der går ind fra Friggerville, som også er en af de store danske server, men det er EverPvP også. Så derfor vil jeg også begynde at filme lidt inden fra EverPvP, og så håber I joiner og kommer ind. Spille lidt med mig, selvom jeg ikke laver YouTube på det tidspunkt, eller ikke lige streamer. Det vil være fedt. Det er fedt. Det burde der. Men jeg skal ikke bare springe ud i det. Kom så. Kom så. Kom så, Gizmo. Kom så. Kom så. Kom så. Kom så. Det er ikke fair 2v1. Bare gå væk, du. Det skal ikke være en 2v1. Kom så. Theo. Kom her, Theo. Kom her. Sådan der. Ui. Jeg tror ikke, vi får nakket nogen lige med det, desværre. Så får vi smær med en til. No knockback. Huh. Sådan der. Kom så. Åh, pis. Help me. Du. Kom så, Jonas. Kom nu. Jonas. Kom så. Nå. Det gider han vist ikke. Der. Hissos. Nå. Men det var bare en lille kort video for at opdatere jer sådan lidt. Og så siger jeg glædelig anden ved advent. Og have nu en god jul, ikke? Der skal nok komme flere videoer i løbet, når I her i december. Men have en god jul. Med venlig hilsen, Hanni Skælds. Så jeg håber I vil møde mig og tjekke min lille side ud. Jeg
eller er begyndt at arbejde lidt på. Den er næsten færdig, hvor I kan komme til at købe plakater, jeg ved ikke hvad. Og jeg laver en tutorial om det, så hvis der er noget en tutorial, I gerne vil have ind på YouTube, og jeg synes, jeg skal lave den, så kontakt mig. Så kan vi godt finde ud af noget. Følg YouTube. Ha' en god december og en god anden advent. God jul. Peace out. Honey.